stars. Didn't even get to cross. Hvor min taxa er blevet plukket igen. Det er, når man udgiver sådan noget GTA-video der online der. Så kommer der alle mulige mærkelige mennesker og modder, de har downloadet alle mulige crap. Yes, lad os lige, men jeg skal faktisk spise nu, med ikke tid til det her, jeg må bare lade stå og dø, når folk må bare skyde mig. Nej, de har alle mulige modder, hacker software, de kan påvirke GTA 5 online server og sådan nogle ting. Så lige pludselig render kører rundt og sneer eller er usynlig. Det er unge mænd, der gør det. Jeg tror ikke, jeg er på vej hen til mit casino der. Jeg tror ikke, jeg når derhen i live der. Nej, det er fordi, når først begynder de at jagte ens nogen, der vil snere ens online-spil. Så begynder de, og de har noget software, de kan finde, hvad for en server man er på. Nej, det var meningen, jeg var på en anden server der. Jeg tror, der kom sådan en hacker ind der. Så godt, der var en figur, der opførte så mærkeligt. Som det var en rigtig player, men der var ikke noget navn over. Det er sikkert noget hacker så på, at de kan blive usynlige og komme lidt på serveren. Nej, ja, det går, der bliver skudt 100 gange, men det var ikke sådan en, der jagtede mig. Men den anden server der, tror jeg lige, der kom dem der på videoen, der kom. Jeg blev kørt ned af en bil. Hvor der sad en ligesom en AI-person, der lignede, men det var bare sådan en rigtig spiller. Det var sådan en hacker, der var halvanden software anonymt, så man ikke kunne se hans navn. Det vil jeg lige huske at skyde næste gang, når jeg ser sådan en, der opfører sig som en player der, som ligner en figur i spillet. Det var sådan en, der kom der, og han fik serveren til at gå ned også, og tillykke med det. Du er vel nok rigtig dygtig. Jeg kan genere en eller anden gammel førtidspensionist, som skal ofte prøve at spille GTA på en gammel gammel gamercomputer. Men jeg tror ikke GTA, de gør meget for at blokere de der. Blokere de der hackerkonti. De må jo have noget software, der kan spore dem, når de ændrer på... Putter sne på serveren og sådan nogle ting, så det forstår jeg ikke, hvorfor de kan gøre det.